man skal blive filminstruktør, hvis man ikke kan lade være. Hvis der er noget som helst andet, man lige så gerne vil, så skal man måske gøre det. Men hvis man brænder for at fortælle historier, og hvis man er nysgerrig, og hvis man har skabertrang og elsker at udtrykke sig kreativt, så er det et super fedt og meningsfuldt job. Mit navn er Maj Eltuggi, og jeg er filminstruktør. Det fedeste ved at være instruktør, det er, at man får lov til at fortælle historier, og man får lov til at fordybe sig i nogle mennesker og i nogle arenaer. Og derigennem, der møder man enormt mange mennesker, som øser ud af deres viden om det her specifikke område, og derigennem bliver man klogere på, hvad det er for en verden, vi lever i, og hvad andre mennesker gennemgår. Og det er mega fedt. Mit arbejde som instruktør går ud på at tage et manuskript. Det kan være et filmmanuskript, det kan også være et tv-manuskript, og skabe en vision for, hvordan man forløser den fortælling. Og det kan både være i forhold til den tonalitet, der skal være inde i fortællingen, men det kan også være, og er også i forhold til, hvordan det skal se ud. Hvordan filmen eller tv-serien skal se ud. Og inde i det, kan man sige, er der en hel masse opgaver, som både er at finde skuespillere, at finde de steder, vi skal optage, planlægge produktionen. Så der er en masse ting, du skal tage stilling til som instruktør. Og på den måde, så føles det nogle gange som om, at man er sådan en håndboldmålmand, der står og parerer en masse bolde, fordi du skal kunne give svar. Og de svar, de skal stå på skuldrene af den vision, du har lavet for projektet indledningsvis. Mit første job i filmbranchen var faktisk et job, jeg fik i teaterbranchen. Jeg startede i teateret, og der var jeg statist på Det Kongelige Teater. Og så snart jeg ligesom havde fået den her statistrolle, så gik jeg op til produktionslederen og spurgte, om jeg ikke kunne lave noget andet, fordi jeg havde faktisk ikke nogen interesse i at være statist, men jeg havde en interesse i at komme ind. Og så blev jeg rekvisitørassistent inde på Det Kongelige Teater på en opera. Men det første job i filmbranchen, det job, jeg fik efter det var, at jeg startede i Båndarkivet ude på Nordisk Film, hvor jeg arkiverede bånd og slettede bånd, og derfra søgte jeg på teaterskolen. Og mens jeg så gik på teaterskolen, der begyndte jeg at stifte kontakt med Filmværkstedet i København, og faktisk også Filmværkstedet i Haderslev, Videoværkstedet, tror jeg, det hed dengang. Og der lavede jeg nogle kortfilm, og da jeg så kom ud af teaterskolen, så arbejdede jeg nogle år som instruktørassistent og alt muligt andet. Jeg arbejdede også i teaterbranchen stadigvæk, men arbejdede som instruktørassistent for at kunne søge ind på filmskolen. Og det gjorde jeg så at komme ind i 2005. Man skal ikke blive instruktør, hvis man vil være rig, og man skal ikke blive instruktør, hvis man vil være kendt, fordi den del af jobbet, de to elementer, de to parametre, fylder egentlig meget, meget lidt i forhold til alt det arbejde, der er, og alt det, man giver afkald på. Og det, man får ved at være instruktør, skal opveje alle de her ting, man giver afkald på. Mit råd til en, der gerne vil være filminstruktør, vil være at se og få lavet nogle små kortfilm. Fordi den eneste måde, man egentlig kan finde ud af, om man har lyst til, om det egentlig er instruktør, man skal være, er ved at prøve at gøre det. Halvdelen af dem, der tror, at de skal være instruktører, finder ud af, at de ikke skal være instruktører i det øjeblik, de har prøvet at lave en kortfilm. Det er 50%. Og hvis man så stadig har det sådan, jeg vil virkelig, virkelig gerne være instruktør, så vil jeg uddanne mig. Jeg vil søge på enten den danske filmskole, eller Super 16, eller nogle af de andre muligheder, der er for at tage en uddannelse. Ligesom jeg ville før, mens man er i gang med at finde ud af, om man overhovedet skal være instruktør, vil søge filmværkstederne, som giver dig mulighed for at afprøve
om det overhovedet er det, du skal. Og også giver dig mulighed for at møde nogle andre, som også brænder for at lave film. Det er meget værdifuldt at finde ud af, om man egentlig har lyst, inden man begynder den meget langsommelige og omfattende proces, der er at søge ind på en statsstøttet skole, som den danske filmskole.